Velkommen. Tusind, tusind tak. Jeg har glædet mig i et helt år til at stå her igen og kigge ud over jeres smukke julelys i denne dejlige by. Så kære borgmester, tusind tak for invitationen igen i år. Og tusind tak til alle jer, der har taget så varmt imod mig. Alle jer, jeg allerede har talt med hernede i gaden. Og alle jer, der gav jeg tid til en lille snak og en julehistorie tidligere på aftenen. Men først og fremmest, så vil jeg sige, kære piger og drenge, kære mødre og fædre, kære onkler og tanter, kære bedste forældre og andet godt folk her i byen, jeg ønsker jer alle en rigtig glædelig jul. Tusind tak, julemand. Til at få træet tændt, så skal det nok lykkes. En dyb indånding alle sammen. Tre! Julestemning. 2 1